Nu skal vi i gang med øvelse 2, og det er en target, hvor det går ud på, at hunden den dutter på hånden. Sætter du. Good dog. Så klikket det har en stor værdi, fordi at vi jo ikke bliver ved med at give alle de her godbidder. Det er ligesom, når hunden tigger ved bordet, og man har givet dem en gang. Så kan de huske det, og så bliver de ved med at sidde og vente og have tålmodighed.